Optager vi? Okay, i den her video, der skal vi altså ind og kigge på nogle ret sindssyge ting. Det her, det er den seneste Tænkehatten-video, så det kan godt være, at du allerede har set den, eller så må du meget gerne se den sammen med mig. Den er ret vanvittig. Der er altså børn i den her, der har sølvøjne. Der er børn i den her, der har fiskehud, altså skæl som hud. Der er sågar en pige, hvis hjerte ikke sidder inde i kroppen. Det er fuldstændig sindssygt. Så husk nu at se videoen hele vejen til enden sammen med mig, så er du simpelthen bare fantastisk. Husk nu at hoppe ind og så se vores merch. Det er altså noget af det sejeste merch, der er inde på Nice Merchandise. Det er altså ret nice merchandise, det der er på nicemerchandise.dk. Men jeg vil ikke spille mere af din tid. Lad os bare hoppe ud og så se videoen. Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på 10 specielle børn. Så, nummer 10. Vi starter listen ud med Bayzid Hossein fra Bangladesh, som blev berømt for at være en 4-årig, der lignede en gammel mand. Ja, det gør han på, godt nok. På trods af hans berømmelse, var han på ingen måde populær i den by, som han boede i. Og mange mennesker holdte sig væk fra ham. De andre børn på hans egen alder var bange for ham. Så man kan roligt sige, at han ikke svømmede i venner. Hvis man er lidt anderledes end alle andre, så har folk en tendens til at være bange, eller føle, at de ikke passer ind sammen med alle andre. Og i virkeligheden, så kan nogle af de mennesker der, det kan være nogle af dem, der har allermest at byde på til en venneflok, fordi de netop har oplevet nogle ting, fordi de går igennem rigtig meget, og derfor kan de lære en utrolig meget. Flere læger mener, at Bayzid havde progeria. En sygdom, der gør kroppen ellers 8 gange hurtigere end normalt. Wow. Han var en meget intelligent dreng, som dog desværre døde tilbage i 2017, i en alder af kun 5,5 år. Nej. De næste på listen er to søskende fra Indien, med navnene Sayali Kapase og Sidhan Kapase. De er begge født med en hudsygdom, der gør, at deres hud er så tør, at skæl bliver dannet over hele deres krop. Derfor er de konstant nødt til at holde deres hud fugtig ved at bruge flere forskellige former for cremer. Udover deres hudproblemer er de også blevet født med dårlig syn og meget svage knogler, så de har ikke været særlig heldige. De bliver ofte drillet med deres udseende, og folk stiger på dem på gaderne. Mange råber endda grimme ting efter dem. Lægerne har endnu ikke fundet en kur mod deres tilstand, men de prøver at hjælpe børnene med forskellige behandlinger. Vildt. Lad os tage et kig på en ung etiopisk dreng ved navn Abushay, som er blevet berømt for at have nogle utrolige øjne. Wow. Drengens øjne er så flotte, at mange mener, han har de smukkeste øjne i hele verden. Ja. Og derfor elsker mange at tage billeder af ham. Men de smukke blå øjne er også lidt en forbandelse, for mange af de andre unge på hans alder mobber ham. De kalder ham navne som plastikøjne og monsteret, og nogle af dem har endda tæsket Abushay på grund af hans øjne. Okay, så det er altså ikke kun, som vi var inde på lige før, det er altså ikke kun folk, som ser anderledes ud i den negative retning, fordi de har en eller anden sygdom. Det er simpelthen også folk, der lige er en tand for flotte. Det skal du også mobbes med. På trods af det er Abushay stadig fyldt med håb og drømme. Og han drømmer om at blive en professionel fodboldspiller en dag. Nice. Det næste barn på listen er Tessa Evans fra Irland, som blev født uden en næse, og derfor ser lidt anderledes ud. Ved du hvad? Hun vil elske at være i rum sammen med mig. For hun vil ikke kunne lugte min tær, hun vil ikke kunne lugte, når jeg bruger det, hun vil ikke kunne lugte, hvis jeg ikke har været i bad og lugte af sved under armen. Det der, det er lige en pige for mig. Dette skyldes, at hun lider af BAM-syndrom. Der gør man ikke have nogen synlig næse, og i nogle tilfælde kan man ikke engang lugte. Tessa er en af dem, som hverken kan lugte eller dufte, da hendes krop aldrig udviklede hele det område. På trods af dette er Tessa en utrolig glad pige, som elsker dyr, musik og trampoliner. Hun kan muligvis senere i livet få lavet en kosmetisk næse, men i øjeblikket er hun næseløs. Altså, der er der nogle fordele ved det. Det eneste træls, jeg kan se ved ikke at have en næse. Ej, der er måske to ting. Den ene, det er jo nok, at folk de desværre ender med at drille ind. Men den anden, som er ret træls, som nok er det værste, du kan blive udsat for. Du kan ikke have solbriller på. Altså, hvad gør man så? Åh, du kan selvfølgelig spænde på, som om der skal spændes hele vejen rundt om, lidt ligesom sådan nogle skibriller eller Batman. Hun kunne være Batman. Kan man godt være Batman, når man ikke har en næse? Nu tager vi et kig på Mahendra Ahivar fra Indien, som blev født med alt for svage muskler i nakken. Dette gjorde hans hoved permanent hang til siden, og det påvirkede naturligvis hele hans liv. Ja. Hans historie gik verden rundt for et par år siden, og det lykkedes folk at samle penge ind til ham, så han kunne få en operation. Heldigvis var operationen også en succes, og Mahendras hoved hang ikke længere til siden. Dog døde han cirka 8 måneder efter, imens han så fjernsyn. Hvorfor? Og lægerne mener, at det skyldes svage muskler i brystregionen. Så Mahendra blev ofte beskrevet som en modig og glad dreng, og mange mennesker savner ham den dag i dag. Næste barn på listen er Milagros Serón fra Peru, som blev født med en sjælden sygdom kaldet havfruesyndrom. Dette gjorde, at hendes ben sad sammen, og det mindede på mange måder om en havfruefinde.
Normalt overlever børn ikke at blive født med denne sygdom, og der er kun ganske få, der er i live efter et par måneder. Nå. I en alder af 9 måneder gik hun igennem 3 operationer for at adskille hendes ben, og det lykkedes rent faktisk. Dog døde hun desværre i en alder af 15 år, da hun havde alvorlige nyreproblemer, og hun ikke nåede at få en ny nyre. Lad os tage et kig på Connie Lloyd fra England, som blev født med et modermærke, der gav hende en rød næse, ligesom Rudolf. Modermærket startede som en lille bitte plet, men inden for en måned var mærket groet voldsomt, og nogle mennesker sagde, at hun havde fået en klovne næse. I starten fik forældrene at vide, at der ikke var noget, som lærerne kunne gøre, men hendes forældre gav ikke op. Det lykkedes dem at finde en kirurg, som kunne lave en operation, der kun ville efterlade et lille ar. Og operationen lykkedes, og Connie har nu ikke længere en rød næse. Hun er stadigvæk rigtig, rigtig flot. Det er hun. Og jeg håber ikke, at den røde næse var til gene. Det er bare sødt at have en rød næse. Men jeg er også godt klar over, at senere i livet, der er det ikke sikkert, at man synes, det er så sødt. Der vil man godt på en eller anden måde passe ind. Det gør ikke noget, man er lidt anderledes, men man vil gerne passe ind sammen med alle andre, så det, man bliver drillet med, eller det, man bliver snakket om, det er ikke nødvendigvis er noget, man ikke kan gøre noget ved. Det der, det fik hun gjort noget ved, og hun er utrolig køn. Næste barn vi tager kig på er Primrose Austin, som blev født i Kina, og de første 23 måneder af hans liv var fyldt med smerte. Ej, nej. Er det der, er det sølv? Er det sølvfarvet, eller sådan helt blåligt? Er det det der, der gør, at man ikke kan se? Lad os høre, hvad han siger i stedet for. Hun var ikke i stand til at se, da hun blev født med en sygdom, der gjorde, at hendes øjne blev sølvfarvede. Derudover havde hun svært ved at høre, og hendes forældre efterlod hende på et børnehjem. På den anden side af verden opdragede Erin 2 børn med sin mand, Chris. En aften scrollede hun lidt på Facebook, da hun støttede på et billede af Primrose. Hun vidste med det samme, at hun ville adoptere den lille pige. Det var på ingen måde let for dem at adoptere hende, da der både skulle findes penge, ordnes papirer og alt muligt andet. Yeah. Men til sidst lykkedes det dem, og den dag i dag er hun blevet en del af deres familie. Fantastisk. Næst på listen har vi Pan Xinhang fra Kina, der er blevet verdenskendt som fiskedrengen. Pan lider nemlig af en hudsygdom, der gør, at hans hud er meget tør. Og det må være ligesom dem, vi så tidligere. Så det er altså samme sygdom. Det er bare ikke et søskendepar, hvilket vil sige, altså søskendeparet må da på en eller anden måde være lidt mere unikt, fordi det er ikke bare én person, men det er simpelthen 2 søskende, der har været så uheldige at få den her sygdom. Derfor minder den meget om skæl. Det er forskelligt, hvor meget kroppen sygdommen dækker fra person til person. Men i Pans tilfælde dækker den det hele. Han kan heller ikke svede på grund af sygdommen, og dette gør han let kan overophede, da hans krop ikke kan nedkøle sig selv. Samtidig har han også mange smerter og lider af søvnproblemer, da hans krop klør rigtig meget. Vi slutter listen af med Visavia Brun Gontorova, som er en pige fra USA, der er blevet født med sit hjerte uden for hendes brysthule. Nej! Dette vil sige, at hendes hjerte befinder sig på ydersiden af hendes bryst, og man derfor kan se det meget tydeligt. Tilstanden, som kun påvirker omkring 1 ud af 1 million mennesker, forårsager hende ikke nogen smerte i hverdagen. Hendes hjerte er dog ekstra udsat, da det ligger lige under hudens overflade, og derfor skal hun passe ekstra meget på. De fleste, der bliver født med den her fejl, dør omkring fødslen eller kort tid efter. Og derfor er det et mirakel, at Visavia er i live. Hun er tit forbi hospitalet, da hun lider af forhøjet blodtryk, der især påvirker blodkarrene i lungerne. På trods af alt dette, er hun en utrolig glad pige, som elsker at synge og danse med sine venner. Ja, så der er sådan nogle mennesker derude, der har det sådan der, hvor det klør, og de kan ikke komme af med varmen i kroppen osv. Og så har jeg sådan en dag, hvor jeg vågner op og tænker, for helvede, jeg har godt nok en dårlig hård dag.